onsdag morgen, og der er nu få timer til, at over 2 drengene de skal spille deres vigtige kamp mod Hjemly. Og vi har fået fat i målmanden Domino fra holdet. Og Domino, er du så nervøs for den her kamp, eftersom at de ligger på førstepladsen sammen med Hjemly? Nej, jeg har det simpelthen ganske roligt. Jeg stoler på mit hold, og vi skal nok køre sejren hjem. Er der så nogen, der forventer, at vi præsterer mere i dag? Altså, jeg forventer jo en del fra Mathias Schneider, at han får en god præstation. Og hvorfor er det så? Han er jo rykket ned op fra de store drenge, så han må lige vise, hvad han gør nede ved os. Det er klart. Vi ser frem til en god kamp, og vi glæder os. Her står vi igen med Magnus Domino, efter at ordkampen den er blevet afgjort. Så selv at kampen den gik, som du forventede? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi alle sammen fik præsteret en del. Der var nogle få, der halvede lidt. Men jeg synes, vi alle sammen fik puttet noget på pointtavlen. Og er du tilfreds med resultatet? Det er jeg. Okay. Ja, tak for interviewet.